Hej, Lars Andersen her. Denne video skal handle om bitcoins. Hvad er bitcoins? Hvad adskiller bitcoins fra dine penge i banken? Hvem har opfundet bitcoins, og hvorfor er bitcoins så sindssygt smart? Se med for at finde ud af det. Bitcoin som koncept har sit udspring i 2008, hvor en mytisk figur der kaldte sig Satoshi Nakamoto, han lavede et såkaldt white paper, altså et konceptpapir, der beskrev, hvordan man kan lave elektroniske penge, der bygger på kryptering og decentrale mekanismer, og ikke på, at man stoler på personer og banker. Ingen ved i virkeligheden, hvem denne Satoshi Nakamoto er eller var. Men det smukke ved open source projekter, altså projekter, hvor koden er offentlig kendt, er, at koden betyder alt og personen, der har skrevet det, betyder intet. Alle kan læse koden og se, om der er indbygget bagdøre, hvordan det virker og hvordan det ikke virker. På den måde er der en meget, meget stor grad af gennemsigtighed i Bitcoin-netværket, og på den måde så betyder identiteten på opfinderen faktisk ingenting andet, end det har lidt historisk interesse. Det svarer i virkeligheden til, at Albert Einstein havde publiceret den specielle relativitetsteori under et pseudonym det havde ikke gjort nogen forskel for videnskaben. Ja, det kunne være interessant at vide, hvem manden bag var, men i forhold til, om videnskaben er korrekt, og om man kan teste, at teorien holder i virkeligheden, ja, så betyder det faktisk overhovedet ingenting. Helt fuldstændig overordnet, altså helt op fra helikopterperspektiv, så er bitcoins bare en elektronisk pengeteknologi. Ikke fuldstændig forskellig fra, at du har penge i banken. Både dine penge i banken og bitcoins er egentlig bare bits og bytes i nogle computere, der står steder i verden. Men her holder lighederne også lidt op. Hvor dine penge i banken på din lønkonto i danske kroner for eksempel, er reguleret af centrale aktører, det vil sige af banken selv og af de finansielle myndigheder, så er bitcoin derimod et decentralt netværk. Det vil sige, at der er ikke noget firma, der står bag bitcoin, der er ikke nogen bank eller centralbank, og det er ikke nogen statsmagt, der udsteder bitcoins. Det hele foregår på et decentralt computernetværk, som ingen i virkeligheden bestemmer helt over tilliden til, at pengene bliver på din bankkonto, og der ikke er nogen, der lige pludselig fifler med den, hviler i virkeligheden på tilliden til, at banken de opererer som de bør. Det vil sige, at der ikke er nogen bankansatte, der pludselig får lyst til at tage penge fra din konto, og at de finansielle myndigheder heller ikke lige pludselig får lyst til at konfiskere hele dit indestående. På den måde er bitcoin også forskelligt, for her hviler tilliden til, at bitcoin-systemet fungerer, nemlig ikke på mennesker og centrale aktører, men tilliden hviler i virkeligheden kun på matematik og computerkode. Med andre ord er der ikke en eneste person i verden, der kan tage din bitcoins fra dig, medmindre de kender koden til din bitcoin-konto eller din bitcoin-wallet, som det hedder på bitcoinsk og det er ret anderledes end dit indestående på din bankkonto. Her er der i virkeligheden mange enkelt mennesker og enkelt aktører og organisationer, der kan tage din penge fra dig. Men det betyder også, at hvis du mister koden til din Bitcoin-konto, ja, så er der ingen kære mor. Der er ingen, du kan ringe til for at få dine penge tilbage. De er simpelthen tabt for tid og evighed. Bitcoin virker grundlæggende med det, der hedder blockchain-teknologi. Og ordet blockchain er egentlig bare et ord for, at det er en speciel slags database, der er meget svær at forfalske. Det vil sige, at det er en decentral og en krypteret database, der bygger på blokke, der ligger i en kæde. Det er navnet blockchain. De her blokke de henviser til hinanden, og det vil sige, at hvis man ændrer i en blok på en computer, så fanger netværket fejlen og siger, ah, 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 det her passer ikke. Du har ikke 10 Bitcoins. Du har kun 0,1 Bitcoins, og det kan vi se ved at sammenligne med alle de andre databaser i den decentrale database. Så blockchain teknologi er i virkeligheden bare en smart, fejlrettende decentral databaseteknologi, som er krypteret, således at den er meget, meget svær at snyde med. Prisen på Bitcoins varierer ganske meget, og det er en af udfordringerne ved et lille marked med forholdsvis lav likviditet. Hvis man har fulgt med i medierne i de sidste måske fem år, så har man kunne se mange historier, der rapporterede om, at bitcoinprisen enten var meget høj eller lige pludselig blev meget lav. Og det er udfordringen ved et lille marked, fordi bitcoin er en ret lille valuta, hvis man sammenligner med andre verdensvalutaer, og derfor skal der ikke særlig store skift i markedet til enten at presse prisen ganske højt op eller sænke prisen ganske meget. Så det er et meget, meget volatilt marked, som det ser ud lige nu. Så med andre ord skal du nok ikke sætte hele din pensionsopsparing i bitcoins. Det bliver nok også for dyrt i skat, når du prøver at hæve den. Bitcoins er nemlig en meget volatil valuta, der går hurtigt op og ned. Men udsvingene bliver dog mindre og mindre i takt med, at markedet bliver større og større. Absolut ligesom man kunne forvente med alle mulige andre markeder, der vokser sig fra meget små til noget større. Der bliver volatiliteten simpelthen bare mindre med tiden. Så på den måde adskiller bitcoins og kryptovaluta sig ikke fra andre markeder, der vokser sig store og modnes. Men hvad er det så, der gør bitcoins så smart? kunne man ikke bare lade sin penge stå i banken, og så var den hellige grav velforvaret? Ja og nej. Bitcoins har selvfølgelig nogle udfordringer på forskellige tekniske niveauer, men rent sikkerhedsmæssigt, så er der ikke noget at komme efter. Når du ejer dine bitcoins, så kan de kun blive taget fra dig, hvis koden til din bitcoin wallet, altså din bitcoin konto, bliver taget. Din bitcoins kan ikke konfiskeres af skattemyndighederne. Yay! Og de kan ikke tages af hackere. Det er et meget, meget sikkert system i modsætning til for eksempel dine penge i banken. Her er der enkelte mennesker, der rent faktisk godt vil kunne tage dine penge fra dig, og statsmagten kan i hvert fald. Derfor er bitcoin et meget smart system for mennesker som mig, og måske også mennesker som dig, der sætter rigtig meget pris på ejendomsret, og at man kan have sine penge i fred for både civile og uniformerede tyveknægte. Bitcoin er altså mere en finansiel revolution, end det er en ren teknologisk revolution, hvilket også kan se på de mennesker, der interesserer sig for teknologien og for implikationerne. Der er faktisk rigtig mange libertanere som mig og markedsanarkister som mig, som synes, det her det er det fedeste i hele verden. Men omvendt så er der ret mange programmører, der ikke har den store interesse i bitcoins. Så på den måde så kan man se, hvem bitcoin i virkeligheden taler til. Og det er de mennesker, som synes, at ens penge, de tilhører en selv, og de tilhører ikke mennesker, der lige pludselig får lyst til at bruge dem for en. Så opsummeret, så er bitcoins altså en decentral pengeteknologi, der gør, at du ejer dine penge, og at ingen kan tage dem fra dig. Det vil sige, at det er meget modstandsdygtigt over for hackere, og for statsmagter, der gerne vil bruge dine penge for dig. Ulemperne ved bitcoins er lige nu, at der ikke er særlig stor prisstabilitet, det vil sige, at det er et meget volatilt system i forhold til andre valutaer, og så er ulempen også, at det ikke er særlig bedstemorvenligt. Hvis du mister din kode til dine bitcoins, ja, så er der altså bare ingen, du kan ringe til, og pengene er tabt for evigt, hvilket man har set nogle ret kedelige eksempler på igennem tiden. Det her var den første video om bitcoins, en slags intro, om man så må sige. Jeg har tænkt mig at lave to videoer mere. En video, hvor jeg viser, hvordan man opbevarer sine bitcoins på en telefon, enten en Android eller en iOS-telefon. Og en par tre af videoserien, hvor jeg fortæller om og viser, hvordan man køber bitcoins online og lægger det ned på sin telefon. Det bliver meget hands-on, og det bliver meget praktisk orienteret men indtil da, så vil jeg være meget taknemmelig for, at I støtter mig enten med PayPal, med Subscribestar eller med bitcoins, hvis I allerede har fundet ud af, hvordan man bruger det. Og så vil jeg bare sige tak fordi I så med, og vi ses i næste video.